Jeg hedder Jens Ole Christensen. Jeg er seniorforsker på Nationalmuseet, knyttet til Krigsmuseet. Vi står i disse dage og uger overfor en alvorlig trussel. Og når vi står overfor alvorlige trusler, så kigger vi tilbage i historien for at finde erfaringer. Et oplagt sted at lede, det er den kolde krigshistorie. Rigtig meget af det beredskab, vi trækker på i dag, når kriser og katastrofer rammer os, er udtænkt og udviklet i løbet af koldkrigsårene. Under den kolde krig, der truede en total krig alle dele af samfundet, også civilbefolkningen. Overfor denne trussel, der blev det danske totalforsvar udviklet. Et totalforsvar, der også omfattede et civilberedskab, der skulle beskytte civilbefolkningen og holde civilsamfundet bedst muligt i gang. Populært sagt, så skulle man tænke det utænkelige og forberede det umulige. Der blev opbygget et beredskab på alle samfundsområder, f.eks. forsyningsberedskab, redningsberedskab, sygehusberedskab, presse- og informationsberedskab, alle sider af samfundslivet. Der blev opbygget fødevarelager, brændstoflager, der blev trykt rationeringsmærker, nødpenge, der blev lavet evakueringsplaner og forberedt nødsygehus til de mange sårede og syge, man frygtede. Meget er forandret, siden den kolde krig sluttede. Med udgangspunkt er stadig den kolde krigs grundtanke, at tænke det utænkelige og forberede det umulige. Historien er ikke blot fortid, men altid den eneste virkelige erfaring, vi har at trække på.